Sådan laver du en kompetenceafklaring. Her skal vi snakke om, hvad der skal til for, at arbejdsgiver får øje på, hvordan de kan bruge dine kompetencer. Første skridt er, at du selv ved det. Og du får et tydeligt forspring i din jobsøgning, når du selv har styr på, hvad du har med dig fra din uddannelse, studiejob og fritidsaktiviteter. Her har du erhvervet dig kompetencer, som du nu skal bruge på en ny måde. I denne video giver vi dig gode tips til, hvad du kan gøre for at afklare dine kompetencer. Når du søger jobs, skal du forklare arbejdsgiver, hvad det er, du kan. Du tænker måske, at du kan det samme som de andre for uddannelsen. Men sådan forholder det sig ikke helt. Ganske vist har jeg været igennem det samme pensum, men du har din egen måde at forholde dig til den viden og de færdigheder, du har fået med dig. Ligesom dine medstuderende har deres. Der vil være fagområder, du har tillagt større værdi, og hvor dine egenskaber kommer til udtryk. Alt dette udgør summen af dine kompetencer. Og dem skal du være bevidst om, for at kunne beskrive, hvordan du vil bruge dine kompetencer i det næste job, du søger. På hk.dk kompetenceafklaring finder du et skema. Her skal du skrive alt ind, du har lært på din uddannelse, i dine studiejobs og i fritidsaktiviteter. Vi starter fra en ende af. Først indsætter du din uddannelse, dernæst dine jobs, og til sidst dine fritidsaktiviteter. Husk på alle de ting, du har lavet og lært i de forskellige fag og projekter, du har taget del i. Tænk på alle de opgaver, du har lavet i forbindelse med studiejobs og eventuelt frivillig arbejde. Som du fylder skemaet ud, vil tankerne vokse, og til sidst har du en liste over det, du kan. Det er vigtigt at huske, at enhver kompetence indeholder viden, værdi, egenskaber, færdigheder og holdninger. Du kan tænke på en kompetence som et godt venskab. Det giver måske ikke mening, men lad os forsøge at forklare. Du kender dit venskab godt, og gennem tiden har du lært meget om din ven. Du vil kunne svare på spørgsmål om jeres venskab, selvom det ikke ligger forrest i hukommelsen. Det vil sige, at du har en masse viden om venskabet. Et venskab har en værdi, og det betyder noget for dig. Det er måske ikke noget, du tænker over særlig ofte, men du kender værdien i det. Hvert venskab er unikt, fordi hver person har deres egen personlighed, som påvirker måden, I er venner på. Altså den egenskab, du deler i dit venskab. For at et venskab skal fungere, skal du også besidde færdigheder, der gør dig i stand til at følge de spilleregler, der er i jeres venskab. Alt det er en del af et venskab. Over tid har du også udviklet en holdning til, hvordan du selv er en god ven. På samme måde ved du mere om dine kompetencer, end du måske er klar over. Lad os sammen kigge på, hvordan du kan dele det op i mindre bidder. Vi kigger altså på hver enkelt del, ligesom vi lige har gjort. Og for at hjælpe med det, vil vi stille nogle spørgsmål. Lad os sige, at kompetencen er service. Hvilken viden har du om at yde service? Hvad har du lært på din uddannelse, og hvilke erfaringer har du med at yde og modtage service? Hvad betyder god service for dig? Her handler det om, at du tillægger god service en værdi. Hvad er dine særlige kendetegn, når du yder service? Altså, hvad er dit personlige fingeraftryk i en sådan situation? Når du kigger på den færdighed, der knytter sig til din måde at yde en service, kan der være tale om metoder, f.eks. spørgeteknikker, salgsteknikker, formidling osv. Det vil sige den værktøjskasse, du trækker på. Ved at kigge alle dine svar igennem, vil du også opdage, at du har en eller flere holdninger til, hvad du synes god service er. Prøv nu at tænke over, hvad det kunne være, og skriv det så ned. Når du arbejder med dine kompetencer på den måde, opdager du måske undervejs, at der er et naturligt samspil mellem viden, værdi, egenskaber, færdigheder og holdninger. Og ved at forstå, at det hænger sammen, så ved du også, at du kan beskrive hver enkelt af dine kompetencer ved at gennemgå denne metode. Det gør dig i stand til at beskrive over for en potentiel arbejdsgiver, hvordan du vil udføre jobbet. Rigtig god fornøjelse med det.